Altså, når jeg tænker på de forfattere, jeg føler mig inspireret af, så er det faktisk meget sådan store amerikanske forfattere som John Steinbeck og Cormac McCarthy og Paul Auster, den type forfattere, John Fante. Det er virkelig meget de amerikanske forfattere, og meget det der, jeg tror meget det der med, der er altid kvalitet, sproglig, de forfattere jeg har nævnt, der er stor sproglig kvalitet, ikke? Altså, det er sublimt godt. Jeg er utrolig glad for det sted her, jeg har fået. Et lille arbejdsværelse her oppe i det høje Nordsjælland. Og Menneskeloven har jeg jo siddet, og mine tidligere romaner har jeg jo siddet og skrevet alle mulige steder, blandt andet på, jeg sidder meget over på det, der hedder Ørslev Kloster over ved Skive, hvor jeg har fundet sådan en utrolig god arbejdsfred derovre, arbejdsro. Altså i den proces, der gik fra, at jeg ligesom begyndte for alvor at skrive, og det gjorde jeg omkring, altså når jeg mener for alvor, så var det, at jeg virkelig producerede noget. Altså, jeg har jo skrevet altid sådan set, men det har ikke været seriøst på den måde, at jeg har ikke brugt så meget tid på det. Men da jeg sådan for alvor begyndte at skrive, det vil sige, at jeg brugte tid på det hele tiden, eller hver dag næsten, eller jeg brugte rigtig meget tid på det, jeg begyndte at prioritere det for alvor. Altså fra det begyndte, hvor jeg var måske omkring en 3-24 år, og så indtil jeg debuterede som romanforfatter, det gik jo faktisk 13 år. Jeg skriver meget intensivt i perioder, altså så siger jeg arbejder og skriver i 14 dage i træk. Men jeg har den der helt klare følelse af, at underbevidstheden arbejder videre hele tiden med det, jeg gør. Og jeg oplever jo også, at jeg går altid rundt med notesbog, og jeg oplever jo, at underbevidstheden arbejder, og nogle gange så kommer det op til overfladen med nogle idéer og nogle ting. Det er meget ofte lige inden jeg falder i søvn, eller lige når jeg er vågnet. Jeg ved, når jeg har skrevet den sidste linje. Så kan det godt være, så ved jeg, at det er den sidste linje. Det har jeg vidst alle de gange, jeg har skrevet. Men så kan det godt være, at der kommer at der bliver lavet nogle tilføjelser inde i romanen, men jeg ved, når jeg er nået til den sidste linje. Jeg kan ikke sige, hvordan, det ved jeg bare. Det, der betyder mest for mig, det er min familie, uden tvivl. Altså, hvis jeg skulle lave sådan en graduering af, hvad der er vigtigst i mit liv, så er det min familie, altså min kone og mine børn. De står absolut øverst. Derudover så har jeg selvfølgelig nogle faglige ting, som jeg gerne vil. Ikke? Altså, jeg har nogle ambitioner som forfatter. Og det er jo det, jeg har gået i gang med at arbejde på at få udlevet de der ambitioner. Og det betyder så også, at jeg faktisk har sådan... det er noget, der er kommet med den sidste bog her. Altså, jeg føler måske en større forpligtelse, fordi i og med at jeg får større og større publikum, så får jeg også en større og større udbredelse af de ting, som jeg præsenterer i mine bøger. Og det forpligter, i og med at jeg bliver talerør for mine egne synspunkter og for de synspunkter, jeg nu repræsenterer. Jeg kan godt lide at være her. Jeg synes, det er noget helt andet at være her og optræde, end at være her som gæst. Jeg synes, at Jacob Riisby har været langt omkring i sit forfatterskab, og jeg synes, at det er et helt klart indlysende rigtigt valg, at han nu benytter sig af spændingsgenren til at fortælle sin historie, fordi han derved åbner op for en større læserkreds. Der sker jo hele tiden udviklinger, og vi bliver klogere, videnskabsfolk bliver klogere, og så det så man jo senest her med hele den snak omkring lysets hastighed, hvor det pludselig ikke er den hurtigst tænkelige hastighed længere. Vi lever i en verden, som har store problemer. Jeg tror på, at meget tyder på, at det vil blive værre. Og
det er som om, der er at vi befinder os på en glidebane globalt set. Og det er utroligt svært at sige, hvor det ender, men jeg tror rent faktisk, at vi er i risiko for, at vi har taget hul på hvad skal man sige, det der kan blive til vores civilisations fuldstændige sammenbrud. Altså helt konkret i bogen er det jo en forestilling om, at verden er ved at gå helt af lave, og at den sådan set vil bryde sammen, altså at verden vil falde fra hinanden, og i naturkatastrofer og i krige, og at det er den vej, vi bevæger os ud af, og der er ligesom ikke rigtig nogen vej tilbage. Men altså, så er der en person i romanen, som er overbevist om, at lige før verden så bryder helt sammen og brænder og helt i stykker, så vil der komme nogle rumskibe til jorden, som vil tage nogle af jordboerne med op som en slags form for Noahs ark-agtig ting. Og at de her rumskibe vil svæve rundt omkring jorden, mens jorden faktisk brænder til aske. Og at de her mennesker vil være oppe i de her rumskibe i måske 1000 år, eller hvor lang tid det tager, indtil jorden, moder jord er der, genskaber sig selv og starter forfra, og der vil gro skove, og naturen bliver genskabt, og det vil jo sandsynligvis, det vil jo ske. Altså håbet kommer i bogen til udtryk i de kærlighedsforhold, der er. Altså i hovedpersonens kærlighedsforhold, både til sine reservesønner, kan man kalde dem, og til sin gode veninde, som dør i begyndelsen af bogen. Hvor deres kærlighedsforhold ligesom fortsætter uafhængigt af tid og sted, liv og død. Og i hans møde med den nye kærlighed. Og jeg oplever helt klart, at det er der håbet ligger, altså kærligheden mellem mennesker. Jeg tror på, at romanen kan flytte nogle ting i det enkelte menneske, som læser på, som kan få læseren til at tænke over nogle ting. Så den enkelte læser, der flytter sig en lille smule, efter at have læst en bog, vil gå ud i verden og flytte en lille smule ud i verden. Og mere kan man jo ikke. Det er jo det, vi kan som mennesker. Vi kan flytte en lille smule hver især.